Der går herren lige og arbejder. Men der er godt nok travlt. Det ser lige frem ud, som om han hygger sig. Og det er kedeligt vejr, det regner, så vi går hjem lige om lidt. Vi har da fået lavet lidt. Noget har vi lavet. Og jeg drikker kaffe. Det er vores fine drivhus. Det er meget underholdende for naboerne. Se, da vi lavede det. Mm.